Den der drivtang, jeg havde. Ja, den har jeg et eller andet sted. Ja. Godt. Du står på 1000, det er ikke så godt. Ja, det kan man ikke gøre. Ligger den over varme måske? Jeg skal bruge en bid så. Prøv at kigge derovre. Jeg tror, den ligger foran tasken derovre. Ja, det er bare så man ved det. Det var blandt andet 6 kabler og en muffe, der skulle splitses op, fordi nogen havde stået på 1000. Ja. Så det var ikke for sjov. Altså man laver den der. Nu skal vi lige have den der ud. Så er vi vant til at sammen den anden. Sådan der. Ja. Og jeg vil egentlig hellere have den anden, så jeg gør lige sådan her. Det er, hvad skal man sige, hvordan jeg har tingene i hånden, jeg bedst kan lide. Gør det sådan, ikke? Ja. Så tager jeg den der. Så lad os sige, at det her det er fødekabel. Ja. Den vil jeg altid sætte på den side for mig. På hvad for en? For mig. Din selv. Gider du tage min skruemaskine over? Den ligger nede i tasken. Ja, bare inde i tasken. Nå. Så vil jeg tage den der. Så passer den med på en bit. Ja. Det er jo ret smart. Så tager jeg den der. Den sætter jeg ind i midten. Så den vil sidde sådan der. Okay? Jeg laver kun den ene af dem, ikke? Ja. Jeg skal lige have billedet der. Det er jo ret fedt, jeg har lige husket en gang. Ja, fordi hvis sidder den derude, så sidder den fast alle vejen. Det gider man ikke. Det er ikke fordi den skal, men det er bare, gør det nemmere for en selv. Så sætter den fast. Så har vi et rigtig godt trick her. Det er Brian-tricket. Ja. Vi kan godt lide tricks. Den der. Sådan så vi har splitningen dernede, ikke? Vi kan google, så er vi også lige med. Sådan der. Ja. Så tager vi, der var den. Hvis I ser her, hvis man tager den der, og lægger den helt op til, så det er for meget. Nå. Så man går ned, så man har cirka 1 millimeter luft dernede, Ja. og klipper den her ind. Okay, nu er jeg lavet. Den duer ikke. Den duer ikke. Er det min, der ligger der? Det er det der. Det var da heldigt. Ja, hvad fanden. Okay, så vi skal lige køre os helt ud næsten. Yes, sir. Og vi vil gerne have den gule med over, det tog vi også, sådan, så vi splitter den dernede, ikke? Så sætter jeg den der på. Så tager jeg min skrue. Og det sjove er, så passer lortet sgu. Jeg skal lige have den der, hvordan de sidder, de der, så man husker alle de der ting, det er så latterligt. Nej, men du kommer til at lave mig. Ja. Men Er der nogen, der har en skrue med? hey. Nej. Men jeg kan da finde en. Hvad skal det være? Ja, men vi tager det bagefter. Kryds. Er det kryds? Ja. Så skruer jeg den der først. Det er jo det her, der holder kablet. Ja. Og så har vi noget trækaflastning udenpå, som vi tager på til sidst. Sådan der. Det er sådan, jeg vil have. Så er det den anden side til tur. Og hvis den ikke holder, det gør den ikke. Hvis det er hvad? Den lige justerer lige et par millimeter med tapen. Okay. Nå, jamen det Har du mærket den der? Ja. Den er skarp. Kan vi gå klokken halv, eller hvad gør vi egentlig? med klokken. Det bliver kæft, tiden løber. Men er det så vi ikke kommer ud til det der millioner, alle de der, men det er måske allerede begyndt at komme derinde. Og du går ind og kigger bag på. Ja. Og der kan du se, hvad farve du gerne vil have. Du vil gerne have den gule med herover. Du vil gerne have den gule med derovre. Svine er mørbrænder, hvad siger du, det er 6 fisk? Og så holder den der. Og så er det bare at sætte den der på. Godt.